Sebastian, det var for langt. Det var 2 meter for langt, det der. Han har ondt i knæene. Op på kanten, William. Hurtigt. Mærk til de rorbevægelser, der foregår på linseren. Det er ret voldsomt. Selv på Sebastian og Williams, som I kan se lige nu. William til højre og Sebastian venstre. Tænk over jeres situation nede ved mærket. Hvordan ligger I i forhold til de andre? Er der noget, I kan gøre for at få pladsen? Hurtig William, op og sidde på kanten. Hvad siger du? Pas på med at gå for højt. Hvis du føler, der er for meget rorpres, og du ikke går højt i olden, så slæk en smule ud på sejlet. Lad være med at prøve at holde den. Du spilder mange kræfter, og du mister meget fart. Hvis du prøver at holde den i et pust, hvor du virkelig ikke kan holde den, så mister du meget fart, fordi du har for meget rorpres. Så er det bedre at slække lidt på sejlet. Nu vil jeg se en ordentlig vending. Ja. Jeg synes, det er ikke så meget ud, som man gjorde før, så det er altid godt. Gå din fart. Kig på Tiglis og gå din fart. Pas på med at gå for højt, William. Du går stadig for højt. Stadig for højt. Sebastian. Det var ikke en god vending, det der. Hvad så du derude, siden du gik ud til Barborg? Nej, det er fordi han var læg, så blev han tvinget rundt. Ja, men man taber nogle gange mere på at sejle ud det forkerte sted.